Kære kolleger, det har været et fantastisk forår. Solen har skinnet, og vi har haft rekordhøje temperaturer. Også på fakultetet har det spiret og groet. En målrettet indsats fra jer forskere har sikret os en solid stigning i de eksterne bevillinger. Det har faktisk betydet, at vi har opjusteret budgettet. Der er også travlhed på uddannelsesområdet, hvor underviserne er i gang med en stor og krævende omlægning af vores uddannelser, så de står helt skarpt og fremtidssikrede. Og på ledelsesniveau har vi haft inspirerende og konstruktive møder med fondene. Vi er kommet i mål med mange ting, men der er stadig meget at tage fat på. Til efteråret skal vi i gang med at rekruttere VIP'er og PhD'er med brede opslag. Vi skal også have et stærkt fokus på vores internationale samarbejder. De første 25 adjungerede skovprofessorer skal tilknyttes til oktober, og så skal halvdelen af dem være kvinder. Og så skal vi indvie Danmarks mest intelligente forskningshus, Skovbygningen, på Institut for Biomedicin. Men nu er det sommer, og lige om lidt venter en velfortjent ferie. Jeg glæder mig rigtig meget til at se mange af jer til fakultetets sommerfest den 24. august. Rigtig god sommer.